velkommen til Skødstrup Kombibibliotek, eller Skødstrup Læringscenter, som jeg jo gerne vil kalde det. Jeg har været nødsaget til her, fordi jeg er på kursus, og prøver at komme om aftenen. Men det er jo ingen problem, fordi at på Skødstrup Kombibibliotek, der er der ubetjent åbningstid. Så vi kan bare gå ind, hvis vi har et lånerkort. For eksempel, det kan næsten se det her. Sådan. Så det prøver vi lige. Så stikker man så bare kortet i lige her. Så taster man sin hoved. Jeg ved godt, I gerne vil kigge. Det får I ikke lov til. Så tager man kortet ud, så kan vi ind. Så kan man komme rundt og kigge på vores fine nye bibliotek, som er sådan 4-5 år gammelt. Herovre i første hjørne her, det her eleverne og folk i det hele taget, de afleverer deres bøger herover og sætter op på hylderne alt efter hvad det er for en slags. Jeg kan se, der er børnebøger her forneden for eksempel. Ja. Og lige foran her, der står vores 2 selvbetjenings automater. Og det er jo så folkebiblioteksagtigt, så det er nok anderledes end det I kender. Det kører med det, der hedder det Libra i stedet for, så ja, det er sådan et administrativt system. Så alle børn her på skolen, eller på vores bibliotek, de har et lånerkort, og så skal vi herhen og låne bøgerne. Her har vi vores skranker, ja, og ellers så har vi sådan hele vejen rundt et stort rum, fyldt med bøger. Her er det voksenbøger, og over bagved er der ungdomsbøger. Og musik herovre. Og herovre i den anden side her har vi faglitteratur, til voksenfaglitteratur. Og nede bagved her, der har vi letfag, som er sådan letfaglitteratur for børn. Ude på midten her, der har vi endnu en ting, som er et folkebiblioteksting. Det er sådan et torv, hvor man kan orientere sig om de nyeste ting. Der er plakater og den slags, og der er også sådan en skærm her midt i, som viser, hvad der foregår. Og herhen har vi vores børneafdeling. Og sådan centrum i vores børneafdeling, der er det her kundskabens træ, som man kan kravle op i og sidde og læse, hvis man vil. Og rundt om, der har vi så det lovpligtige faldunderlag, men ellers så er der sådan kryber, hvor vi har alle vores billedbøger. Og dem må vi mange af. Går vi hele vejen rundt her. Og så herover oppe ved vinduet, der er sådan en lille læsekrog til de små, hvor de kan sidde og læse. Og de lidt større, de kan sidde i sofaen. Og herover har vi også alle vores lettalsbøger. Det er rigtig mange af. De bliver lånt ud helt vildt meget. Lige her, der er vores lettalsbøger. Og går vi videre, så er der herinde bagved, der er vores børnebøger. Sådan. De almindelige børnebøger. Og her nede af trappen, der har vi sådan en læringstrappe, eller hvad det nu er, ned til underetagen af vores skole, som ligger herinde bagved. Og der har vi lige fået lavet storskærmsanlæg med det hele, så det glæder vi os meget til at bruge, men er ikke blevet særlig gode til det endnu. Det var sådan cirka, hvad der er her på vores skole, på vores kombibibliotek. Så tak fordi I kiggede med. Hej hej.